velkommen til den her video. Beauty har fået sine kaninunger. Det er godt nok Futte. Beauty hun sidder derhenne. Vi har nemlig fået en til løbegård, så Beauty kan være her. Nej, Beauty kan være her, og Futte kan være derhenne. Men der er sket noget andet. Vi har fået kaninunger. Der er nogle der og der og der. Vi har fået 6 små kaninunger. De er virkelig søde. Lige præcis den dag, jeg filmer det i dag, er de 3 uger gamle. Og så Futte er også blevet moster. Yeah! Men jeg vil rigtig have filmet, da de blev født. Men jeg vil hellere lave en udviklingsvideo til jer, sådan så det ligesom var en overraskelse. Men så kunne jeg godt se, at jeg ikke vil lave videoer i lang tid og sådan noget. Og så hvis jeg filmede, ville jeg ligesom kunne se kaninungerne. Så det her bliver bare lige en vigtig video, og ja, lidt nyhedsvideo, halløj. Så ja. Men de 6 små unger, og de skal i hvert fald sælges. Det kommer jeg også til at sige i min udviklingsvideo, for det var meningen, at den skulle komme først ud. Men ja, det skete så ikke lige. Men ja, de er i hvert fald alle sammen til salg. Der er 6, jo, men vi skal beholde en af dem. Så ja, og jeg kan lige vise jer, hvilke 3 vi har lige nu, som vi tror, vi skal beholde. Det er den her grå her, som vi måske skal beholde. Eller den her sortbrune egentlig her, som ligner faren på en prik. Ja. Eller så den her helt hvide en med sådan en sort prik her, lidt pjusket-agtig. Så ja, nu skal jeg lige se. Ja, de er alle sammen her. Der er 4 hvide, der og der. Og så den grå her, som vi måske skal beholde, og den der ligner faren. Og Futte. Ja. Men jeg har tænkt mig at lægge den her video ud, og så en ridevideo ud. Jeg ved ikke rigtig, om I kan lide det, men det finder vi ud af. Se, hvem der vil den her video, eller min ridevideo, der får flest visninger. Og så kan jeg ligesom se, om hestevideoerne eller den her video var bedst. Men jeg har jo sagt i min intro, at det også bliver lidt hestevideo. Så ja, det bliver i hvert fald en hestevideo. Og jeg kan lide ungerne prøve at drikke mælk for Futte, ikke? Men det gider Futte ikke lige. Nej. Det kan godt være, at I skriver lidt, at Futte ikke vil være sammen med dem og sådan noget, men Beauty, hun sidder der. Hun er rimelig ligeglad med det, at hun Futte er sammen med ungerne. Så det kan I kommentere på, at det må Futte ikke. Kaninungerne og Beauty er lidt ligeglad med det, så ja. Så ja, det var bare lige det, jeg ville sige. I min udviklingsvideo viser jeg også ungerne, da de bliver født, så ja, den video kan I også bare glæde jer til. Men ja. Der kommer en hestevideo også ud, så jeg ligesom stadig opdaterer, imens jeg laver udviklingsvideoen. Men ja. Det var alt for den her video. Vi siger lige tusind tak, fordi I så med. Og så, ja, man kan købe ungerne, så hvis I er interesseret, kan I godt skrive eller sådan noget, ikke? Ja. Hvis I synes, jeg vil have en. Jeg ved ikke lige, om det helt kommer til at ske, men hvis I synes, I har en yndling til at få noget, kan I også lige skrive ned i kommentaren. Men ellers vil jeg bare lige sige tusind tak, fordi I så med, og så ses vi igen i min næste video. Så ja, der vil lige komme nogle clips af dem ind her.